Det her er Jonas. Jonas har lige fået en ny veninde. Hun hedder Gitte. Ena Gitte. Ena Gitte er typen, der hjælper ham med at stå op om morgenen. Men hun er også en, der hurtigt bliver træt igen. Hun giver ham hjertebanken og rysteture og kan slet ikke lade være med at drille ham. Jonas ville ønske, at han aldrig havde mødt hende. Det her er Emilio. Emilio har også fået en ny ven. Hej, jeg hedder Ed, men du kan bare kalde mig Energy. Ed er mega fed energi og ret sej. Og så hjælper han, når Emilio skal koncentrere sig. Han er også ret anstrengende, når de gamer. Hvad laver du? Kom nu, mand. Du sejler fuldstændig, mand. Kom nu. Men Emilios venner synes, at Ed er ret nice. Hey, vågn op. Hvad sker der, mand? Hvad laver du? Asta kender også Ed. Han får hans hjerte til at banke hurtigere. Og holder hende vågen hele natten. Drop dåsen og brug din egen energi.